Kom så! Bliv nu ved her! Kom igen! Kom så! Afsted, kom nu! Kom, færdig nu! Kom så! 2, 1, op! Sådan. Glimrende! Glimrende! Det er stærkt! Stærkt! 1! Kom så! Kom så! Kom nu, dit bedst! Kom nu! Kom så! 10! Kom nu, helt færdig! Kom så, 5! Kom nu! 2! 1! Og færdig! Sådan! Det er stærkt! Godt kæmpet! Er du glad? Ja. Det er godt.